Og velkommen. Mit SD-kort driller igen her. Lad os få den i holderen her. Klokken er lidt over 10. Den er lidt over 10. Og jeg sover alt for sent igen. Den er 20:30. Jeg ligger og trykker på mit vækkeur 30 gange eller sådan noget. 40 gange, 30 gange siden klokken 9. Jeg tænkte på at lave sådan en John Winter på bedre tider. Jeg kan finde ud af, hvornår der er dag 500. Det ligger under alle mit chips her. Det var så dag 473 den 3. december. Jeg prøver at finde ud af, hvornår der er dag 500. Bedre tider, de kom så af. Så jeg bliver nødt til at lave en ny video, der hedder John venter på bedre tider 1000 dage. Og det er så også sidste gang. Hvis de 1000 dage er gået, det er jeg ikke er færdig. Jeg kan ikke blive ved med at gå og betale det her. Så må jeg altså blive nødt til at stoppe med at betale eller sådan noget. Fordi jeg kan ikke gå rundt. Så er det 7 år. Det er 7 år, jeg har gået og afdraget nu på online-lån og kaskredit og sådan ting. 6-7.000 om året. Det kan jeg ikke blive ved med at resten lige, fordi hvis der er også noget, de to lån løber ud. De to online-lån, jeg har på 50.000, vil jeg på taget tilbage. Tilbage 1. maj. Jeg skal lige logge på her. De har betalt tilbage. Den 1. maj 2023. Så hvis jeg ikke er kommet ud af det her til den tidspunkt, så må jeg nødt til at tror jeg bliver stoppet. Men det er jeg også, hvis jeg ikke optager mit gæld, så er jeg jo kommet ud af det her. Men jeg fik jo det lidt over 800 fik jeg jo ekstra om måneden, det gjorde jeg. Fordi det lån er at betale færdigt, det der jeg kunne vente på, det jeg troede jeg skulle betale i januar sidste afdrag. Det betalte jeg jo til november. Med lidt over det lån her. Man kan ikke se så meget her, fordi det er så mørkt her i min lejlighed, sådan har det været hele måneden her. Det er det mørkeste december i 100 år, men dag er der en lille smule lyser. Nej, så har jeg... Og mit gamer keyboard er betalt færdigt, har jeg fået e-mail, så det har jeg fået. Jeg har fået de der lidt 1000 kroner mere om måneden. Jeg har fået de ekstra penge, jeg regner med. 840 for det lån, plus lidt over 200 kroner for det her. 1050 plus har jeg får også 101 kroner med min portion, så jeg får de der 1150, det har jeg. Fra februar, men til gengæld så er mit boligstøtte faldet 450 kroner. Og jeg har taget et frivilligt forlig på 500 kroner, blev indkaldt til fodretten sidste år. I en 25-29-årig, der flyttede jeg fra en etværelseslejlighed uden at betale husleje og istandsættelse. Så de rykkede lige siden 25 år. Og det har været fodretten 2 gange før, eller 3. Og det var altså fodretten første gang for over 20 år siden. Og yes, det er så... Ja, det var så 3. gang, for det var 10. år, kommer jeg i fodretten så. Men jeg vil lige finde ud af, at dag 473, jeg vil lige finde ud af, hvad nummer dag det er i dag. Dag er det den 15. december. Så vil jeg lave sådan en video her på dag 500. Og så vil jeg lave en ny video. Se, John Winter på bedre sider 1000 dage. Den 30. november var dag 470, så skal jeg bare lægge 15 til, så det er 485. Den 30. november, og der er
31. december, så er det faktisk den 30. Den 30. december. 30. december er det, det er 500. Det er om 15 dage. Onsdag den 30. Det skal jeg huske at lave. Det er så jul den 24. torsdag. Det er dagen før juleaften, og så er en uge mere. Så det er dag 500, så, ja, så ved vi det. Nej, jeg fik de penge, som jeg regnede med. Ja, de der lån er jo betalt færdigt, og mit gamer keyboard er betalt færdigt. Jeg får 101 kroner mere. Jeg får så mindre. Det er det der lån der, der står her, lån 2. 840 måneder, det er betalt færdigt, og mit gamer keyboard er betalt færdigt. Så jeg mangler sådan set kun, jeg mangler to online lån, men det er så også 2 gange 1.500 kroner. Det er 3.000 kroner, og så 2.800 til min kassekredit, det er 5.800. Jeg har regnet det sammen, og vi kan godt regne det sammen igen. Nej, jeg har simpelthen, jeg har fået de penge, jeg skal have, men det har så bare ikke lige, jeg har jo ikke forudset, at mit boligstøtte falder 400, over 460, det er rigtig mange penge, så for januar har jeg næsten 500 kroner mindre. Og så for februar, så kan jeg trække 101 kroner på det, fordi jeg får ekstra min pension. Så for februar har jeg fast 350 kroner mindre plus. Det der frivillige for lige 500 kroner, det er jo så 850. Så jo, så reelt har jeg så 300 kroner mere, det har jeg i forhold til, det har jeg 300 kroner mere. Men det er ikke nok til at komme ovenpå, at jeg har 200 kroner ekstra måned, når jeg går og betaler 7.000 kroner. Jeg har brug for, at min økonomi bliver lettet med 1.000 kroner eller 2 eller 3. Så det er faktisk bare næsten før det bliver, nu skal jeg nyse. Yes, der er 3.000 til de der to online lån til 1.500. Og så 2.800 kassekredit. Og så 200 kroner til de her kamera. Det kamera i hånden har jeg ikke betalt færdigt her. Det er 6.000. Og så er der 500 kroner fri, for det er 6.500. Og så har jeg 700 kroner. Til retsskat også fra marts af. Det er 7.200 kroner. Så det er 7.200, jeg skal betale fast hver måned. Fra 1. marts af i hvert fald. Og i januar, jeg har så februar, mit første afdrag restskat er lidt over 1700, men det kan jeg lige betale med YouTube-penge nu her. Mine YouTube-penge falder jo, fordi nok fordi jeg uploader så meget EcoGame-videoer. Det er der ikke noget at gøre noget ved. Jeg skal igennem vinteren her, på en eller anden måde. Om jeg så skal spille 1000 timer EcoGame eller Truck Simulator, så må jeg gøre det. Jeg har ikke så mange spil, jeg kan holde ud og sidde 1000 timer med. Det bliver i hvert fald ikke GTA 5 online og sådan nogle mærkelige spil der. Det er 10 år gammelt, jeg skal ikke spille GTA 5 online. Det er 10 år gammelt, det spil. Yes. Men jeg vil bare tage, nu skal jeg lige puste næser, for nu har jeg nyset. Jeg vil bare tage en dag ad gangen. Og et måned ad gangen. Men det bliver rigtig svært, det gør det. Så med at betale nogenlunde det samme her i år 2020.
Nej, her til november fik jeg jo 3.000 kroner tilbage fra min varmeregning. Det hjalp mig rigtig meget, så det kommer til at hjælpe mig også næste år. Men jeg betaler i hvert fald så min, de der første afdrag, min restskat, betaler jeg så her. Den 25. når min YouTube-penge kommer. Og så troede jeg så, at jeg havde 1.500 kroner til januar. Jeg har lavet sådan et budget, så har jeg nok 500, men så har jeg kun 1.000 kroner til måneder. Så er det altså ved at være dernede, men ikke rigtig har nogen penge tilbage. Og så har jeg betalt mit afdrag restskat fra februar, så til februar kan jeg nok lige betale også. Og så skal jeg ellers gå i gang på marts. Marts til næste vinter har jeg restskat. Så er der lige, så når det restskat er færdigt, så kommer der bare noget nyt. Så nu må vi se, hvad der går. Men jeg vil bare fortsætte, som jeg gør nu. Forsøger at betale min husleje og få betalt det der. Og så køber jeg billig saftevand og cola og brød og sådan noget. Billig saftevand og cola og smør, som jeg plejer. Altså, så længe jeg har betalt mine regninger, jeg har brød og smør. Når jeg har brød og smør og pålæg og billig kød i min fryser og sådan noget der, så skal jeg jo nok klare den på en eller anden måde der. Og jeg har jo stadig det der pasta fra min coronalærer her, toiletpapir. Jeg har noget, jeg kan tære på her, så jeg har jo toiletpapir til langt ind i næste år. Jeg har også pastaskruer til hele året. Jeg skal også begynde at spise. Jeg skal lave bouillonsuppe. Det vil jeg gøre i dag eller morgen. Jeg skal lave bouillonsuppe. Og her har jeg lidt sæbe og sådan nogle ting. Der er stadig mere ris og kartoffelmos under her. Jeg lægger et telt her. Det skal ikke stå her, men problemet er, at jeg ved ikke, hvor jeg skal stille mine ting. Så stille teltet op her. Jeg skal heller ikke stå der. Der ligger nogle campingting her. Jeg vil prøve at tømme her. Hvad er det? Jeg tror, det er... Ja, det er tasken til det her. Der ligger også noget nede i her. Det kan jeg så ikke lige regne ud, hvad det er. Jo, jeg tror, det er bunden til... Der er en bund til det her, tror jeg. Ja, det er bunden til forteltet, yes. Men jeg har også en anden bund. Det er sådan en ekstra bund til hele teltet, der ligger under her. Det vil jeg ikke grave ned, for det så vælter det hele her. Det skal heller ikke ligge her. Nu er der så nej. Jeg skal lige forsøge nu at rydde den. Skal ikke dernede igen og lægge. Nu er det kommet op fra gulvet her. Nu kan jeg komme til hernede her. Det var det, min plan var her. Men det skal jeg så heller ikke ligge her. Det må jeg finde ud af, det handler den video ikke om. Men onsdag den 30. december vil jeg lave en sidste video af den serie her. John venter på bedre tider. 500 dage, så er der gået 500 dage. Og så dagen efter, så vil jeg lave en ny en. 1000 dage. John venter på bedre tider. 1000 dage. Eller det kan jeg gøre samme dag. Og samme dag, jeg laver den der 500 dage. Men jeg fik altså de ekstra penge, jeg havde regnet med. Jeg blev færdig med de lån, det gjorde jeg. Jeg blev færdig med det der gamer keyboard. Og jeg fik også 101 kroner med min pension. Men min boligstøt faldt så nærmest 500 kroner. 450. Og jeg har lavet frivilligt på lige på 500 kroner. Det gør jeg har. 200-300 kroner mere om måneden, da man til gengæld er mine udgifter så nok større, end jeg havde regnet med. Altså bare alene de der afdrag til min online-lån er 3.000 plus. Min kassekredit 2.000, det er 5.800 alene de to ting. Og de to kameraer, det er 6.000 plus. Det der frivillige, det er 6.500, det er rigtig meget. Plus så vil jeg altid have en restskat.
Det er altså 7.200, så min plan er at forsøge at lade være med at bruge alle mine penge på min kassekredit, så jeg har lidt ekstra hver måned. Det eneste, jeg kan gøre nu, det er at få mit afdrag til mit kassekredit ned. Og det kan jeg kun gøre ved at lade være med at bruge penge på det hver eneste måned, når jeg betaler mit afdrag. Når jeg betaler mit afdrag, så har jeg 2.000 der. Nu har jeg ikke mere tid, det er skønt.